har vi rigtig mange børnefrivillige. Og det er simpelthen så fedt. Det er sådan de før festivalen, der kommer børnene og spørger, må I vil være frivillige? Og så skriver vi dem op. Og under festivalen, så er der flere børn, der kommer og spørger. Og vi har næsten for mange frivillige. Vi har simpelthen ikke opgaver nok til dem alle sammen. Og det er så fedt, at børnene gerne vil hjælpe, og de kommer igen hvert år. Og de er så gode til at hjælpe. De kommer selv hen og spørger, hvad skal jeg nu lave? Og så giver vi dem nogle opgaver. Det er bare så fedt at have det her fællesskab sammen med børnene og de unge. Så hvordan synes I, det er at være frivillig her på festivalen? Jeg synes, det er virkelig hyggeligt, og det er noget, man kan lave i sommerferien, så der er sjovt. Og ja, det er fedt at være her. Man må alt muligt, så det er virkelig fedt.